På Fagcenter Danmark har vi noget at tilbyde netop dig, der ønsker en helt særlig uddannelse. Og med instruktører netop hjemvendt fra rundtur i Østen, er vi klar med et væld af tilbud til dig. Du lærer blandt andet kendo, kamp med stok, stickfighting, træsvær, knibbel og teknik med krudt. Og det er sjovt, du siger det. For netop Østens mystik og wisdom, ja, det kan vi ikke sige, at vi ikke kender noget til. Og hvis du oven i dette kaster teknikker som slange, tigger, kvælerslag, drage, håndkantstag, ja, så er jeg Allan Kibsgaard. Og jeg må være Henrik Tormod. Lad os så komme i gang. God aften.